Hun forsker i, hvordan børn tilegner sit sprog. Hun forsker i, hvordan børn tilegner sit sprog. Resultaterne er i overensstemmelse med tidligere forskning. Resultaterne er i overensstemmelse med tidligere forskning. Din adfærd er ikke i overensstemmelse med, hvad du siger. Din adfærd er ikke i overensstemmelse med, hvad du siger. Hans adfærd var fuldstændig upåklagelig. Hans adfærd var fuldstændig upåklagelig. Jeg troede, at hun var upåklagelig, men hun viste sig at være tåbelig. Jeg troede, at hun var upåklagelig, men hun viste sig at være tåbelig. Det antages almindeligvis, at han er tåbelig. Det antages almindeligvis, at han er tåbelig. Albueskader findes almindeligvis blandt tennisspillere. Albueskader findes almindeligvis blandt tennisspillere. Vi blev tæt klemt ind ved middag med meget lidt albuerum. Vi blev tæt klemt ind ved middag med meget lidt albuerum. Klem frugten for at teste modenheden. Klem frugten for at teste modenheden. Den varme sol gør det muligt for druerne at nå optimal modenhed. Den varme sol gør det muligt for druerne at nå optimal modenhed.